Jeg vil gerne sige tak for 2014 og ønske jer alle sammen rigtig godt nytår i 2015. Og tak for alle samarbejder, der har været i 2014. Både det, der har været inspiration og det, der har været reelt samarbejde, men også der, hvor der er tale om sparring. Det er godt at få sådan lidt, så vi får nogle gode ting igennem. Så rigtig godt nytår til alle sammen derude. Hej. Kom her. Jeg vil sige tak for et super år, vi har haft her i 2014, og vi er klar til at tage udfordringen op igen. Der bliver mange, der får det spændende opgaver, og jeg synes, det bliver sjovt at være med og være en del af det og gøre en forskel. Det her er godt nyår. Tak. Jamen, vi vil også her fra Magnus Bødker gerne have lov til at sige tak for 2014. Det har været et forrygende år. Der er sket en masse ting hernede hos os, og det har vi også planer om, at der skal ske her i 2015. Vi starter hårdt ud her i januar med lidt VM i håndbold, og så hen i sidste år på måneden, nej det er sådan set først i februar. Den 6. februar, der kommer vi på en 3S-aften, det står for sild og snaps og herr Skov. Så der blev der mulighed for at få lidt at spise og lidt at drikke igen. Hvis jeg lige skal uddybe det der med herr Skov, så kan jeg se, at det med det der snaps, det er 20 forskellige slags snaps, vi skal have. Og det er ikke 20 snaps, som vi kender. Det er 20 rigtig gode og anderledes snaps, som vi skal. Og der er Claus Skov, han vil fortælle om hver enkelt. Han har smagt alle sammen op til flere gange, siger han. Og maden, det er så noget sild og noget ost fra de lokale leverandører. Men tusind tak for opbakningen, og vi håber, at vi ses igen i 2015. Hvis vi har haft en bordbombe, så har vi skudt den af, men vi drikker bare det her. Skål!